Hej og velkommen til den her forelæsning over 1. Timotheus kapitel 6. Det sidste kapitel i brevet og som sådan også den sidste forelæsning. Dagens program ser ud som det plejer. Jeg indleder med en kort repetition af det vi havde sidste gang, 1. Timotheus 5, og så en mundtlig parafrase over det her længere og skønne kapitel, kapitel 6, og så kigger vi på teksten selv. Ja, vi så jo sidste gang på kapitel 5, og på den perlerække af instrukser, som forfatteren giver der. Instrukser, der vedrører forskellige grupperinger i menigheden, først og fremmest enkerne og de ældste mænd. Vers 1 og 2 er en indledning, der sætter den brede ramme og instruerer Timotheus i, hvordan han skal formane. Han skal gøre det blidt, han må ikke gøre det for hårdt, han skal behandle alle godt, unge såvel som gamle, og behandle dem i den rette ånd. Så følger i 5:3-16 en lang række instrukser vedrørende enkerne. Når de er nævnt her, så er det med al sandsynlighed, fordi man i menigheden har en fast praksis, der netop er fokuseret på enkerne og den økonomiske understøttelse, som menigheden altså plejer at betale og varetage over for de enker, der altså er så højt op i årene, at de ikke kan blive gift igen, og enker, der så heller ikke har egne børn, der kan tage sig af dem. Og det vil altså også sige, at det er om for forfatteren her i kapitel 5 magtpålæggende at vise, hvordan man kan genkende den sande enke, fordi der er altså nogen, der dermed ikke er sande enker, fordi de altså ikke fordi de er dårlige kvinder, men altså fordi de ikke er kvalificerede til at kunne få den her pose penge og økonomisk understøttelse. Og det er der forskellige grunde til, først og fremmest fordi de altså i deres adfærd har valgt menigheden fra, at de ikke er dydige, som de sande enker bør være, men samtidig også fordi de med sandsynlighed er yngre. Og det er i hvert fald det, som forfatteren arbejder med i den midterste del af, af kapitlet, fra vers 11 og frem, hvordan der altså er en gruppering af yngre enker, altså nogen, der har været gift én gang, men hvor manden så er død, og hvor de så altså mangler en paterfamilias, og hvordan de så opfører sig, og hvor det så er vigtigt for forfatteren i den sammenhæng at understrege, at han altså ønsker, at de yngre enker så altså skal gifte sig igen og få en masse børn, og dermed altså ikke vil skulle ligge menigheden til last, ved at de altså vandrer omkring i husene og sniksnakker om alt muligt, som man ikke bør snakke om, og stiller en masse, for forfatteren er jo nok dumme spørgsmål til den her rette lærer. De her kvinder her, de bør, som vi jo også har fået det tidligere i brevet, jo underordne sig mænd, og hvis ikke de har mænd, de kan underordne sig, så må de få nogle mænd, de kan underordne sig. Og så følger så i slutningen af kapitel 5 så instrukser til presbyterne, altså de ældre mænd. Og som jeg nævnte der, så er koblingen mellem enkerne og de ældre mænd nok netop ikke noget med ægteskab, men nok snarere fordi de her presbytere simpelthen er dem, der forestår betalingen til enkerne. Og det synes jeg i hvert fald har været tilfældet i de instrukser, der følger til Timotheus her, om hvordan de her ældre mænd skal opføre sig, at der altså er en risiko for, at de ikke gør, som de bør gøre. De, der forvalter godt, skal få dobbelt løn. Det vil sige, at der skal være en eller anden økonomisk gevinst, måske en beskeden en af slagsen, men der skal være en økonomisk gevinst ved det her hårde arbejde, som de her mænd altså påtager sig i menigheden, for at igen sikre husets orden, som de paterfamilie altså de er. Og hvor det så er om for Timotheus tydeligvis at fælde dom, hvis det skulle vise sig, at der kom en eller anden form for anklage, så skal han ikke fare frem for hurtigt. Samtidig skal han også passe på ikke at tilgive for hurtigt. Det er nok først og fremmest samme gruppering, der er tale om, altså de ældre, der er tale om, men det kan også være med domsafsigelsen, men især også med tilgivelsen, være lidt bredere, at Timotheus muligvis også har en bredere
domsfunktion i menigheden. Det er alt afhængig af, hvilken kommentar man støtter sig til der. Han får også at vide til Timotheus, at han skal tage lidt vin indenbords. Han må ikke kun drikke vand. Det kigger vi på skøn og charmerende vers. Han skal ikke være en afholdsmand, men han skal også drikke en lille smule. Det er godt for både godt for ganen, men også godt for maven. Det er jo sådan generelt huskeråd. Når det er med her, så er det dels fordi Timotheus skal styrke sig selv på noget her. Det er hårdt og stressende arbejde at skulle have den her funktion i menigheden. Samtidig så er der muligvis også en implicit advarsel imod askese, noget vi jo har flirtet lidt med i det foregående, som en mulig forklaring på, hvorfor modstanderne afstår fra dels at gifte sig, dels fra at spise fast føde. Så er der altså her en kobling i vers 23, om at han også skal drikke vin. Det er en god ting at gøre det. En guds god gave. Og så skal han være sig bevidst om Timotheus, hvordan han kender folk, og kender folks synder og gode gerninger, at begge dele i sidste ende nok skal blive afsløret. Det skal han være så sikker på i den igen domsfunktion, som han har. Ja, så meget om kapitel 5 og så til kapitel 6. Og først en parafrase. Og her skal det siges, at parafrasen er vanskelig at udføre på over hele kapitlet. Man kan selvfølgelig godt for de enkelte dele, men altså som samlet kapitel er det vanskeligt. Det fremstår som afslutningskapitlet her, og som sådan må man jo antage, at det her har været tiltænkt og skulle være forfatterens afsluttende bemærkninger. En stor del af kapitlet handler om rigdom og penge, og som sådan så kan man godt grov inddele kapitlet i nogle store hoveddele, men som I også kan se hos udgiverne, så er der altså en lang række underafdelinger, underafsnit undervejs, og ikke mindre end tre indryk, hvor de altså har formateret teksten anderledes og sat det ind, så det ligner noget hymne af en art. Der er i hvert fald noget klart reciterende over de her tre passager, 7-8, 11-12 og 15b-16. Samlet set vil jeg sige, at passagen består af nogle hoveddele. For det første, selvfølgelig 6.1-2a, handler konkret om slaver og følger forholdsvis logisk på det umiddelbare forudgående. Så kommer der en tom linje, og så fra 2b og frem handler det så i virkeligheden helt ned til vers 16, om Timotheus over for modstanderne. Så samlet hoveddel, vil jeg så sige, 2b, altså begyndelsen på den nye linje der, og så helt ned til vers 16, er forskellige bemærkninger, som forfatteren giver vedrørende Timotheus. Den kan selvfølgelig underinddeles. Og så vers 17-19 handler specifikt om de velhavende i menigheden, og så 20-21a, altså de aller sidste formaninger til Timotheus. En god ting kan åbenbart ikke formanes nok. Og så afsluttes der så i 21b med sådan en afsluttende nådehilsen. Hvis man skal underinddele den store hoveddel, som jo altså siger fra 2a til 16, som jo så rummer de her tre hymniske afsnit også, ja, så vil jeg sige, at 2b-10 er en karakteristik af modstanderne, især deres kærlighed til penge. Vers 11 til og med 16 kan man så sige er anden underdel af den her hoveddel, og den vedrører så Timotheus. På den måde får man det her forløb, hvor første del af hoveddelen så altså vedrører modstanderne, og anden del vedrører så Timotheus, og så bliver talen til Timotheus så altså i en vis forstand gentaget nede i vers 20-21a. Og så til teksten selv, som jeg som altid har bidt over i nogle mindre dele. Vers 1 og 2 først. Så mange som er slaver under et å, ja, hvad med dem? De bør anse deres egne herrer
for værdige til enhver ære, for at ikke Guds navn og læren vil blive spottet, blasfemeret. Og de, der har troende herrer, må ikke foragte dem, fordi de er brødre, men de skal trælle, må vi nok indsætte, for dem så meget desto mere og så meget desto bedre, fordi de er troende og elskelige, netop de der er modtagende en velgerning, velgerningen her. Det er klare formaninger vedrørende slaver. Et motiv, som Paulus selv også har sit syn på, en klar holdning til, og giver udtryk for i det lille korte brev til Filemon. Men her er det altså adresseret ikke til Filemon, som var en slave ejer, men altså her til slaverne. Vers 1 angår slaver generelt, under herrer generelt, uanset hvem herrerne er. Man må antage, at slaverne naturligvis er medlemmer af menigheden, ellers ville formeningen her ligesom ikke give så meget mening. Og her gælder det altså om for forfatteren at få slået fast, at det er vigtigt, at slaverne de kender deres plads, og de bliver, hvor de er, og de regner deres herrer, uanset hvem de så ellers er, for værdige til enhver ære. Og det er jo den samme ære, glose time, som også blev brugt i det forudgående, men hvor det i det forudgående, med hensyn til enkerne, gik på en eller anden form for økonomisk betaling, så er det nok ikke tilfældet her. Her er det æren i den brede forstand, i den generelle forstand, der er tale om. Det skal slaverne gøre med begrundelsen i hinersætningen, fordi hvis ikke de gør, så vil det simpelthen være et udtryk for blasfemi. En Guds bespottelse, eller som der står her, at det er spotte Guds navn. En meget typisk og meget pussy, undskyld, formulering i sammenhængen her. Hvilket navn har han, måske navnet og æren, der knytter sig til Gud? Man kunne også sige, måske hans skabernavn, hvis man ikke skal bruge gloser om det. Også sidenhen i kapitlet her får vi forskellige navne på Gud nævnt i den her doxologi i 15b til 16, så det kan være, at forfatteren tænker forud og ved, hvad han skal komme til der. Og så er det derudover også et opgør med didaskalia, læreren eller den undervisning, der bliver modtaget, og det ved også, altså den rette lærer og den rette tro. Alt sammen vil slaverne gøre op med, hvis de gør op med deres herrer. Og dermed altså sagt, at der er noget i den sociale struktur, der gør sig gældende derude i virkeligheden, uanset hvem der så ellers ejer nogen der, og så den struktur, der gør sig gældende inden for menigheden, det er det faste træk, vi har mødt på tværs af hele brevet. Vers 2 er der, hvor forfatteren nok helst vil hen. Det er der, hvor der virkelig er noget at sige fra hans side. Nemlig ikke nok med, at det forholder sig sådan, at slaver generelt skal underordne sig deres herrer generelt. Men der synes at være et problem her, som forfatteren bliver nødt til at drøfte. Nemlig det tilfælde, hvor både slaven og slaveejeren er troende. Men det skal vi nok forstå, at de medlemmer af samme menighed. Og der gælder det så altså, at de her slaver, der så måtte have herrer, der selv er troende, og som sådan er en del af den samme menighed, at det må de altså ikke foragte, fordi de er brødre, eller måske snarere, at de er brødre. Det her hoti knytter sig nok til det forudgående og forklarer noget nærmere om, hvor i den her foragt kunne bestå. Og i sig selv er det jo sådan forholdsvis forståeligt, at man jo altså sagtens kan forestille sig et scenarie, hvor slaven og slaveejeren er
har mødtes i de her menighedsfællesskaber, og som sådan har spist ved samme bord, og har praktiseret de samme ting, og sunget de samme ting, og har bedt side om side, uden den her sociale stratifikation, som gør sig gældende ude i virkeligheden, og hvor det jo, kunne man jo mene, ville være oplagt i den sammenhæng, så for slaverne siger, jamen, hvorfor skal vi så, når vi ikke længere er sammen i menigheden, så være adskilt i rang, når hvis vi er fælles om bordet, og fælles om måltidet, eller fælles om troen, og fælles om håbet, og fælles om kærligheden, hvorfor skal vi så stadigvæk gå ud og tralle, sådan som vi gør? Men der er det altså vigtigt for forfatteren her at understrege, at det selvfølgelig er tilfældet. Paulus selv i sit brev til Filemon leger også med det her motiv. Der er sagen jo en anden, der er det Filemons bortløbende slave, som Paulus har modtaget, som han siger, sender retur igen i håbet om, at Filemon vil modtage ham ikke bare som en hjemvendt slave, men også som en kær broder. Så der er vægtlægningen en lille smule anderledes. Nå, og pointen bliver så, begrundelsen bliver så her i det efterfølgende. Hvorfor er det vigtigt her? Jamen det er det simpelthen, fordi de skal tralle så meget, desto bedre. De skal være så meget, desto dygtigere og flittige i deres slaveri der, med den her skønne, men også meget omdiskuteret forklaring, den her hutisætning, fordi de netop er troende, altså trofaste, og de er kærlige, de der så altså modtager den her velgerning, øergesia. Og øergesia kan forstås enten som den velgerning, som herrerne udfører over for deres slaver, det vil jo være naturligt nok, men det kan også være det modsatte. Og det er de fleste kommentarer heller til det. Ikke Basler, men de fleste kommentarer vil sige, at dem jeg har konsulteret vil sige, at velgerningen her, det er den velgerning, som slaverne yder over for deres herrer. At de, der modtager den velgerning, der består i tro tjeneste, jamen det er jo nemlig nogen her, som i sig selv, som de slaver er, de er, hvis de netop er medlemmer af samme menighed, netop i forvejen er trofaste, i forvejen er kærlige, og som sådan bliver de bekræftet i deres tro og i deres kærlighed ved, at slaverne så altså underordner sig deres herre, og at de fastholder den menighedsstruktur uden for, eller ret sagt, det er et husstruktur, husorden, der gør sig igen uden for menigheden, som i et vis forstand jo også er tilfældet inden for menigheden, uden at forfatteren dog vil gå så langt som til at sige, at der inden for menigheden er forskel på herre og slaver. Det synes netop at være problemet, at det er der ikke. Og det her er med, som med de øvrige elementer i brevet, vil sagtens forfatterens forsøg på at undgå skandaler og undgå intern strid og splid og splittelser. Fordi man kan forestille sig et scenarie netop, hvor slaverne, der er fælles med deres herre i alle ting inden for menigheden, efterhånden bliver godt knotne over, at de så ikke får samme normale eller høje rang udenfor, når de ikke længere er sammen i menigheden. Hvilket også afspejler her jo indirekte et forhold imellem menighedens liv og så det liv, der leves uden for menigheden. Og det er jo alt andet lige et typisk træk her ved pastoralbrevene og jo generelt set med den senere litteratur i NT, men er jo netop ikke det issue, som Paulus selv bruger meget krudt på. Filemonbrevet er en undtagelse, fordi han der altså synes at tale ind i en konkret situation, hvor der er nogen, der ejer slaver derude, men når Paulus skriver brev selv til sin menighed, så er det netop med henblik på menighedens indre liv, og ikke så meget på det liv, de lever udenfor. Der er selvfølgelig dele af paranesen, som afspejler en forståelse af, at de også har og bør tage del i livet udenfor, men altså her fornemmer vi i talen til slaverne her en forståelse af, at det altså er et splittet liv, de lever. Der er hverdagslivet, og så er der menighedens liv, når de så ellers er sammen, hvornår de så ellers er sammen, og hvad de så ellers er sammen om. Ja, man kan sætte nogle henvisninger til ude i margen. Der står nogle nævnt, men gør det også gerne, sæt gerne nogle flere ind her. Som I kan se, udgiverne henviser til Titus og Efeserbrevet og Filemon, det her PHM 16. Det er også det, jeg citerer her, det er, at man Filemon skal modtage den bogløbende slave som en kær bruder. Men der kan også nævnes andre. Efeserbrevet, som sagt, er nævnt. Kolosser eller Kolossenserbrevet er der også en passage, der minder om. Og så 1. Peter 2.18 er også sådan et oplagt sted, man henviser til. Og der er det jo så altså
karakteristisk for de her breve her, at de, både Efeser og Kolosserbrevet, jo er blandt de omstridte Paulusbreve, foruden anden tes, som jeg så altså mener er ægte, og kan afspejle en senere forståelse, end den Paulus selv lægger op til, hvis man sammenligner med, hvad det er, han faktisk siger i Filemon. Fordi der taler han ikke til slaven, men der til slaveejeren, så altså vinklen er under alle omstændigheder en anden, end det er tilfældet her, i talen direkte til slaverne, som der så gør sig gældende i Efeser og Kolosser og 1. Peter, og så derudover i Titus. Ja, også her, som så ofte en længere smøre fra min side til forklaringen. Jeg har givet det meste af det mundtligt også. Jeg vil bare lige fremhæve nogle af formuleringerne her. Hvorfor den her instruks, hvorfor den er nødvendig? Ja, det er det netop for at undgå det modsatte, nemlig at slaverne kunne forledes til at tro, at det fællesskab, de har i menigheden, i tro, håb og kærlighed, samt i menighedens liturgi, og den fællesskabsfølelse og praksis, som jo alt andet lige må gøre sig gældende derinde, også skulle flyde over og flyde ud i livet uden for menighedens mure og vægge, hvor de så ellers er sammen. Men hvor det netop er om for forfatterne at sige, der gælder altså en orden ude i samfundet, og det er en orden, som altså skal fastholdes, fordi alternativet ville være et opgør både med Guds husorden, det vi, og økonomier, som vi jo har haft i det forudgående, og dermed virkeligheden også med den orden, hvis ikke ligefrem husorden, der også bør gælde inden for menigheden, men dog med det arbejde, der bare er, at det ikke synes at være tilfældet, at slaver nødvendigvis er underlagt deres herrer inden for menigheden, ellers så ville argumentet her jo heller ikke have samme punch. Det vigtige her er selvfølgelig også at sammenligne med skildring af kvinderne i kapitel 2. Det minder meget om det her. De skal underordne sig deres mænd på samme måde som slaverne, altså her skal underordne sig deres slaveejere. Og så husk at koble her til Paulus' brug af slaverimotivet i Galaterbrevet, især i kapitel 4. Det er meget centralt, og der er mange oplagte koblinger på kryds og tværs, også i den sammenhæng. Og så vers 2b til 4a. Så følger oversættelsen og gennemgangen af 4b til 5 i det efterfølgende. Disse ting skal du lære og formane. Hvis nogen lærer noget andet, og hvis, og så må vi igen sige nok vedkommende, ikke holder sig til de sunde ord om vor Herre Jesus Kristus, eller vor Herre Jesus Kristi sunde ord, og hvis vedkommende heller ikke holder sig til den belæring eller lære, der er i overensstemmelse med gudsfrygten. Jeg vil se bare, at jeg kan også betyde fromhed. Ikke? Hvis vedkommende ikke gør noget af det her, jamen så, hvis vedkommende gør det her, så viser vedkommende, at han er forblændet, og at han ingenting forstår. Det indledende tauta didaske kai parakale er det samme element, og det er helt konkret også samme formulering, som vi havde i 4.11. Også i 4.11 indsatte udgiverne en blank linje til at markere, at det her tavs af de, der skal kaj parakalle, altså er efter alt at dømme en optakt til det, der følger. Det har jo ikke stået sådan oprindeligt i de tidligste håndskrifter, hvor der jo ikke er mellemrum og nogen form for markeringer, så det kan strengt taget også godt knytte sig til det umiddelbare forudgående. Jeg vil dog gerne her følge udgiverne og sige, men der er her i hvert fald i højere grad, end det efter min vurdering er tilfældet i kapitel 4, men her i hvert fald grund til at indsætte en tom linje og sige, men her bliver der indledt noget nyt, og at det tavse, der bliver nævnt her, ikke kun henviser til det med slaverne, men i virkeligheden jo også til det umiddelbart foregående tale om grupperingerne, både enkerne og de gamle, men nok i virkeligheden til den rette lærer overhovedet. Alt det er noget, som Timotheus skal være sig bevidst om. Det ansvar, han har fået placeret på sine skuldre. Og så følger så først i 3 til
i 3-10 så en skildring af modstanderne, for så i 11-16 så at flytte fokus hen på Timotheus igen, for ligesom at sige, men nu har vi fået opstillet alt det, der er farligt, alt det, som du skal undgå, og nu følger så, hvad du skal gøre i stedet for, og hvorfor du skal gøre, som du skal gøre. Og det er så det, vi får indledt her i vers 3 med talen om det her et nogen, ikke et nogle i pluralis, men et nogen i singularis, men det er nok et udtryk for samme sådan kreativ omgang med modstandergrupperingen her. Der er nok et konkret nogen, som forfatteren er så bevidst om, men som han altså ikke finder værdig at nævne ved navn. De må antages at være læserne bekendt, og menigheden bekendt generelt sandsynligvis også. Og her bliver der altså advaret imod at fare frem med en anden lærer. Det var den samme lov, som vi også har før, i, som der står ude i maven i kapitel 1, vers 3, nogen der lærer noget andet. Og her får vi så lidt nærmere at vide, hvor i denne her lærer så altså består, netop i, at den ikke er, må man antage, i overensstemmelse med Eusebia, det her yndlingsglosen, som også er blevet brugt i det forudgående, især i kapitel 4. Altså fromheden eller gudsfrygten, det vil sige den lærer, der er en anden end den gudsfrygtige lærer, er måske ligefrem en gudsforagtende lærer. Og ikke nok med det, det er også et udtryk for, at man ikke holder sig til de sunde ord, og så alt afhængig af, om det er en subjektiv, skråstreg positiv genitiv, eller en objektiv genitiv, så kan det enten være Jesu Kristi egne ord, eller ordene om vor Herre Jesus Kristus. Og begge dele kan gå i sammenhæng, fordi forfatteren har flirtet med begge elementer på tværs af brevet, både Jesu egen forkyndelse, der har været sådan tilløb til det i det foregående, der var jo det her citat, vi så, der blev bragt i 5.18 b, det her med arbejderen, der var sin løn værd, ikke? Som ikke har et klart gammeltestamentligt eksempel som parallel, men derimod altså minder påfaldet meget om noget, Jesus siger hos Lukas. Så der kunne man godt lege med, at det er sådan et Jesu egne sunde ord, at man altså er altså bevidst om, at der er nogle Jesus ord, der foreligger, som jo altså bevidner blandt andet i Lukas evangeliet, som jo netop rummer mange, særlig mange af de her Jesus ord og lignelser og den slags, ikke? Og ordsprog. Men det kan også være ordene om vor Herre Jesus Kristus, og så kunne man antage, at det er sådan en parallel til evangeliet. Den forkyndelse så bliver alt andet lige jo varetaget inden for menigheden, og derfor altså også en forkyndelse af den tro og den orden og den teologi, som præger menigheden generelt, og som de der så altså fremturer med en anden lærer i USA's natur, altså kan siges at gøre op med. Og der gælder det så altså om for forfatteren at få dem udskammet så godt som han nu ellers kan, at sige, at de både er forblændede, og de ved ingenting, og det er jo slemt. At det er jo nok ikke, altså, de kan jo ikke se, at de er blinde, de er blevet forblændet. Måske er der noget passivt i det, er det djævlen, der har gjort det måske. Men altså i hvert fald, at de kan ikke se det, de burde se, og de kan ikke vide det, de burde vide. Og alt, hvad de så gør, udstiller blot, hvor blinde de er, og hvor dumme de er, at deres anden lærer er et udtryk for deres egen manglende forståelse, deres egen manglende gudsfrygt, deres egen generelle dårlige moral og deres egen uvidenhed. Ja, jeg fik det hele med her. Og så vers 4b til 5. Men vedkommende er værende syg af stridigheder og ordkløverier, på baggrund af hvilke der er misundelse og strid og egentlig blasfemier, men altså gudsbespottelser, indbildninger og utugt og konstante gnidninger, så nogle som hører til mennesker, der er blevet fordærvet i sindet, og desuden også så nogen, der er blevet berøvet sandheden, og så nogen, der regner Eusebia, altså Guds frygt, for at være et middel til erhvervelse af noget. Altså purismen betyder bare profit.
det her er forfatterens afsluttende, meget konkrete skildring af modstanderne. Noget af det tager form af et lastekatalog og et meget konventionelt et af slagsen. Der er nærmest ikke nogen af de her, som Paulus ikke selv bruger, og som forfatteren selv her heller ikke har brugt i det forudgående. Og nok med vilje, fordi det her, det samlet set jo rammer ind. Det, så forfatteren, det var for forfatteren er et udtryk for dårlig moral. Det, som man burde kunne se og burde, som den menighed, man er, burde kunne genkende som dårlig adfærd, derfor som dårligt sindelag, udtryk for den forblændelse og den manglende forstand, vi så fik i de første dele af vers 4. Og som sådan er den meget konventionel og med vilje, fordi det skal være noget, som de fleste kan forstå noget med. Bemærk gentagelsen af blasfemien. Det blev også brugt i 6.1, men det er en noget anden betydning. Ja, Guds bespottelse, der i hvert fald er tale om her, måske er det også det dog, der er tale om i 6.1. Og så opfører de sig, som om de er som mennesker, der har splittet sind, som om de gnider, konstante gnidninger i sig selv. De hviler ikke i sig selv, men de bliver berøvet sandheden. Og den her sandheds glose her har forfatteren også brugt flere steder. Der er en masse henvisninger på næste slide. Og alt det her, det skal så tydeligvis lede hen til det sidste. Det er, at de anser Eusebia, gudsfrygten, for at være et middel til erhvervelse af noget af hvad? Af penge. Som det klart fremgår af det efterfølgende, så er det det, forfatteren har i tankerne, og det er også derfor, det er nævnt som det sidste, fordi det er det, der så skal bruges netop i det følgende og udfoldes nærmere. Her skal siges, at det ikke fordi forfatteren som sådan har noget galt med det, at man har penge. Men han har så sandelig der noget galt med det, at nogle her tilstræber at få flere penge. Og her jo altså netop kobler gudsfrygten, og det vil sige et andet ord for den falske lærer eller anden lærer, som de jo så altså fremturer med, koble det op på et eller andet form for erhvervelsesmotiv. De ønsker simpelthen at opnå noget på baggrund af deres tjeneste. De ønsker sig med andre ord at tage sig godt betalt for den undervisningsvirksomhed, som de bedriver. De gør det jo ikke ud af et rent hjerte, de gør det med en skjult agenda, de vil bare få penge i kassen, de vil bare berige sig selv på menighedens bekostning. Og så kan forfatteren så i det efterfølgende forklare nærmere, hvad der gør sig gældende omkring det her med penge, og hvorfor det så er et problem, men det skal bare slås fast her, at for forfatteren her er det tydeligvis sindelaget, der først og fremmest er problemet, det at man altså tilstræber at arbejde for pengenes skyld, at man gør det med henblik på at tage sig betalt derfor, måske endda kunne man forestille sig, har man i hvert fald gjort i forskningen, at det her er konkret møntet på de konkrete modstandere, som forfatteren jo tydeligvis har haft en holdning til også i det forudgående, og hvis man så skulle på en eller anden måde kloges på, hvad erhvervelsen her, eller profitten så består i, så kunne man antage, at der i menigheden har været en gruppering, som har tydeligvis jo altså haft en anden agenda, som har haft en også en anden praksis i det ydre, som sandsynligvis har båret præg af noget med en uvilje mod at gifte sig, muligvis unge kvinder, men altså også noget med at afstå fra at i hvert fald spise noget, måske kød. Og altså den her generelle asketiske adfærd, og det så er noget, som de har taget sig godt betalt for at lære andre om, og dermed også sagt, at så er det jo ikke noget, hele menigheden har fået del i, fordi så er det i så fald noget, som de, der har penge, så kan betale sig til. Og så befinder vi os lige pludselig ude i det, som vi senere hen også møder, uden at det her bliver til gnostisk, den her modstandergruppering her. Men det, som vi møder andet sted, den her tale om det elitære, talen om det ekskluderende, at der er nogle, der altså, ikke fordi jeg skal komme og påstå, at gnostikerne har noget med penge at gøre, men det her med, at man adskiller menigheden i to dele og siger, men så er der en særlig lærer, der tilkommer de, der kan betale sig til det, mens resten, de må altså gå glip af den og må nøjes i gode øjne med den traditionelle lærer, med traditionen som sådan. Og det tænker jeg, at igen,
det er jo forskning, der antager det, men jeg kan godt se pointen i, at der altså i hvert fald, om ikke andet, så er en forfatter her, der over for sin læser, Paulus i gåseøjne, over for Timotheus i gåseøjne, der her altså må understrege med al tydelighed, at man skal ikke gå ind i det her arbejde for at berige sig selv. Og det fremgår også meget klart af det efterfølgende, at forfatteren har ikke et problem med penge, men han har et problem med den måde, hvorpå pengene bliver brugt, eller især der, hvor de ikke bliver brugt. Hvis man har penge, så skal man bruge dem på menigheden, og man skal bruge dem til fælles bedste. Der er ikke noget værre end en, der bare samler sammen for at samle sammen. Det skal ud, og det skal bruges. Og her er der altså også et problem med de, der så tydeligvis altså forbinder gudsfrygten og den rette adfærd med penge generelt. Ja. Også her fik jeg det hele med. Og vers 6-8. Gudsfrygten er en stor fortjeneste, meta med, lad os lige indsætte, når det kombineres med selvtilstrækkelighed. Fordi vi førte ingenting ind i verden, fordi vi ikke vil kunne føre noget ud derfra. I det vi har egentlig levende smidler, men altså det er nok et andet udtryk for mad, og i det vi har egentlig tildække, men altså nok her i betydningen tøj på kroppen, så vil vi nøjes med dem. Forfatteren har i det umiddelbare forudgående med så skarpe vendinger, som det for ham overhovedet er muligt, så klart italesat problemet ved, at man fremturer med at ville undervise, for dermed at tage sig betalt derfor. Her må forfatteren i samme åndedrag så altså forklare, at det ikke skal forstås således, at der ikke er noget fortjenstfuldt i det at nære Guds frygt, altså i den her sammenhæng. Fordi det er jo alt andet lige jo også det, Timotheus skal gøre at undervise. At det er besværet værd, der er en stor fortjeneste forbundet med Eusebia, altså Guds frygt og fromhed, undervisning og alt hvad jeg hører dertil, når det vel at mærke sig, altså bliver kombineret med selvtilstrækkelighed. Og det her autarkia er meget gængs gluse og bruges ofte af de hellenistiske filosofer. I Malherbes artikel er der en længere henvisning og længere gennemgang af synet på den her form for selvtilstrækkelighed på tværs af stoikerne, kynikerne og epikurerne. Pointen her bliver for forfatteren at understrege, at det er det selvtilstrækkelige, der er og bør være udgangspunktet for den adfærd, som Timotheus i sit virke skal have, og ikke med ønske om at tage sig betalt for noget som helst. Spørgsmålet er så, om det her fortjenstfulde her skal forstås i en økonomisk betydning alligevel, at der er en fortjeneste forbundet med det i en rent konkret økonomisk forstand. Det kan vi ikke udelukke. Det er i hvert fald det motiv, forfatteren har flirtet med i det forudgående i talen i 5.17 om de her presbyter og de ældste her, som altså skal modtage en dobbelt ære, altså en masse sandsynlighed, fordi det bliver brugt om enkerne også det forudgående. Ære i betydningen økonomisk kompensation, så kan vi ikke udelukke, at der i det fortjenstfulde her også er tænkt i noget kompensation, en eller anden form for profit, men må ikke, at profitten her i 6-8 først og fremmest er af en åndelig karakter, og netop ikke af en ren monetær art, ikke mindst når vi så kigger på, hvad forfatteren faktisk siger i vers 7-8. Begge dele må vi antage, som udgiverne også gør her, må vi antage, at der nok er tale om ordsprog. Det første, som I også kan se ude i margen hos udgiverne, Job 1, 21, Jobs egne ord.
de klassiske om at komme ud af moders liv, som så også bliver gentaget i prædikeren 5.14, og findes også derudover i andre dele af den gamle testamentlige visdomslitteratur. Så på den måde er det meget traditionelt stof. Vers 8 synes at handle om den selvtilstrækkelighed, der ligger i, at man holder sig til et minimum. Man skal ikke have for meget, man skal heller ikke have så lidt, at man går til grunde, men man skal lade sig nøje med det, man har, eller måske fordi der i hvert fald her i både 7 og 8 er et klart teologisk element, det man har fået givet. Og det er i hvert fald sådan, jeg gerne vil se det, at forfatteren her medtænker det skabelsesteologiske element, som han jo har flirtet med på tværs af brevet, først og fremmest selvfølgelig, og meget markant i kapitel 4 i talen om, at man skal ikke lade være med at spise noget, man skal spise hele menukortet, fordi det er noget, som den gode Gud har skabt, og tale om den gode Gud, der forsyner en med det, man har brug for, at man altså dermed skal hvile i troen. Og så er det jo heller ikke helt tilfældigt, at den glose, der sådan set er hele omdrejningspunktet her, er Eusebia, gudsfrygten, fromheden. Man er from, når man sætter sin lid til Herren, og ikke når man sætter sin lid til alle mulige andre. Og især ikke til ens egne evner til at blive beriget af sit virke, men altså her, den der sætter sin lid til Herren, vil få, hvad vedkommende skal have. Det er jo derfor, man overhovedet selvfølgelig er from, overhovedet er gudsfrygt. Og det vil vi så, bør vi måske lade os nøje med her. Det er en god ting at ikke have for meget, men at tage sig til takke og sige tak for det, man har fået givet. Og Malhøb har en længere udredning netop omkring det her med selvtilstrækkeligheden, og hvor han så siger, at det her, det minder, hvis man skal vælge ud fra de her tre filosofiske retninger, så minder det motiv mest om kynikerne, de der så endda er villige til at sidde og tikke på gaden også, i modsætning til historikerne, som synes at anlægge et mere rationelt perspektiv, hvor igen også intellektet fylder rigtig meget over for epikurerne, der ikke på samme måde som kynikerne er minimalister. Men her er der altså en tydelig grund til for forfatteren at understrege den minimalisme, der ligger og kombineret for ham, kommer til udtryk i gudsfrygten. Det at man altså siger tak og lad sig nøje med det, som Herren vil give en. Man skal ikke få mere end det, men man får, hvad man skal have. Og dermed altså et fra forfatterens side så klart og skarpt modargument, som han nu kan give af en teologisk art for at sige, men modstanderne viser jo netop, hvor forblændet det er, viser, hvor lidt de egentlig har forstået, viser, hvor lidt tro de egentlig har, fordi den sande tro skal findes i det her, den sande tro skal findes i, at man siger tak for det, man har fået, men ikke kræver mere end det, man får. Ja, og så her fik jeg det hele med. Og vers 9. De, der vil være rige, falder for fristelse og falder i fælde, og de falder i alle slags begær, der er uforstandige og skadelige. Så mange, altså igen begær, som sænker mennesker ned i fordærv og fortabelse. Verset her genoptager motivet med skildringen af modstandernes grådighed i det forudgående. Her siger, de der ønsker overhovedet at blive rige, bliver rige på noget som helst i dette liv, og vil bryste sig af det at have penge, jamen der i de her meget generaliserende vendinger, jamen der forholder det sig jo typisk sådan, nærmest sådan ind. Og det kan vi jo se, at de jo altså falder for enhver form for fristelse. Penge, og det at have penge, er et problem, hvis man vil have penge. De, der vil have mere og mere, vil have mere. Ja, de bliver altså ramt af alskens begær. Penge fordærver og udhuler det menneskelige sind. Fratager mennesket dets forstand. Det er direkte skadeligt, og det volder dem
alle mulige problemer, indtil de altså, som oftest må man antage, ifølge forfatteren her, falder for enhver form for fordærv og fortabelse. De går simpelthen bort i deres, efter deres lyst her for at få penge. Det bliver endnu klarere også i vers 10 med det her kendte ordsprog om roden til alt ondt. Det her er generaliserende vendinger naturligvis, og jo elementer, der minder meget om dem, vi møder hos de hellenistiske filosofer i øvrigt, hvilket Malhøb jo altså også kan bearbejde i sin artikel. Og her synes det jo, som så ofte i brevet, at forfatteren her altså netop med vilje og med fuldt overlæg benytter sig af sådan den populære filosofi, den filosofi, som de fleste sådan har en forståelse for. Det er lidt selvfølgeligheder, der bliver formuleret her. Skildringen er med andre ord ikke så skarp, som den måske kunne have været. Den er ikke så fixeret på menighedens konkrete situation, som den kunne have været, fordi forfatteren her ønsker at generalisere så meget som muligt, for at sige, men det her, vi nu møder i eksemplet med de her modstandere, er et udtryk for det, der generelt set gør sig gældende, hver eneste gang nogen altså ønsker at berige sig selv på andres bekostning. Ja, en lille ting. Det her med talen om en fælde, det har vi haft før, der er det om djævelens fælde. Så jeg kan ikke udelukke, at der også er noget sådan egentlig religiøst i det her. Det ikke bare er filosofi, at djævelen også spiller med. Det havde vi også lidt i det forudgående, noget med, at man er blevet forblændet osv. Altså, vi kan ikke helt udelukke, at djævelen har en finger med i spillet her, men på ingen måde sådan, at det fratager modstanderne deres ansvar. Selvfølgelig ikke for forfatteren her, men vi kan ikke udelukke det, og det ville også passe ind generelt jo, hvis vers 7 er et slet skjult citat fra Job, hvor vi jo så møder den her satanfigur, så er det en oplagt ting at regne med, at forfatteren her, altså foruden den hellenistiske filosofi, selvfølgelig også medtænker alt, hvad han så ellers kender fra skriften, og alt, hvad han kender her, især selvfølgelig fra visdomslitteraturen og de ordsprog, som rangerer iblandt de her visdomstekster. Og vers 10. Fordi en rod til alt ondt er kærlighed til penge. I det nogle stræber derefter, er de blevet ført bort fra troen, og de har gennemboret sig selv med mange smerter. 10a er noget af det mest kendte i hele NT, men desværre er det ikke forfatteren her, der har fundet på det, som med så meget andet på tværs af hele brevet, men selvfølgelig især her i den her sammenhæng, så er det et kendt ordsprog, han benytter sig af, nærmest en floskel, og igen med vilje, fordi jo mere genkendeligt det her er, desto stærkere fremstår argumentet. Det håber han i hvert fald på, at læserne jo altså kan forstå noget der med og se netop, hvad faren er ved, at man nærer for meget kærlighed til penge, således at man lader det være drivkraften i den virksomhed, man så har i menigheden, som det jo så altså gør sig gældende for modstanderne. Og her kan han så forklare nærmere i den her efterhændte sætning, at der altså er nogen, der har stræbt så meget efter at få, at de så altså er blevet ført bort fra, der er noget passivisk over det, måske det er djævlen igen, der er på spil her, de er blevet sådan lidt fejl af det hele, ført bort fra alt det gode, væk fra troen, og de har da gennemboet sig selv med mange smerter. Så der er nok også noget kropslighed i det, det er der blev også blevet leget med i det forudgående med den her forblindethed og manglen på syn og manglen på indsigt. Så forfatteren her er så skarp, som han kan være, og samtidig også generaliserende, som han overhovedet kan være, for at i håbet om at få sit argument til at fremstå så stærkt, som det nu er muligt her, og dermed så godt, som han overhovedet kan, få lukket modstanderne inde i de kasser her og sagt, jamen de er, som de er, de er forlønt som forskyldt, og vi kan se på dem, og vi kan se på deres adfærd, at de altså vil noget andet, end det de burde, og at de nu altså lider
med smerter og den slags, også i en helt konkret forstand sagtens, og sikkert. Og det kan vi altså se som et udtryk for netop, at de netop ikke er sunde, men usunde, også i deres lære og i deres forståelse, at den manglende Guds forståelse, det manglende rette Guds forhold, så altså også her kommer til udtryk i et usundt legeme og et usundt sind. Ja, og jamen det her med, at kærlighed til penge skulle være en rod, blandt flere rødder måske, til alt ondt, er et velkendt citat i samtiden. Et sted er Diogenes Laertius i et værk, der rummer en lang række citater fra en lang række forskellige filosofer, bliver det nævnt og tilskrevet, hvis nok hans navnebror Diogenes. Ellers kan I se Malherbe ved side 529 i note 95, er der også en lang række steder nævnt, og en lang række forskellige filosofer, blandt andet også Bion, en lang række filosofer, som altså har sagt noget, der minder om det, vi møder her. Ja, og så lige, når vi nu er i gang med det her med penge og kærlighed til penge osv., så vil jeg lige stoppe op et kort øjeblik og lige henlede jeres opmærksomhed på den indledende del af Jakobsbrevet kapitel 2, som altså minder meget om det, vi har her. Vi læser det bare lige op. Mine brødre, I kan ikke tro på, hvor Herre Jesus Kristus den herliggjorte, og så gør forskel på folk. For hvis der kommer en mand ind i jeres forsamling, iført en fornem dragt og med guldring på fingeren, og der så også kommer en fattig mand ind i snavsetøj, og I kun har øje for ham, der bærer den fornemme dragt, og siger, vær så god, her sidder du godt, men siger til den fattige, du kan stå der, eller sæt dig her på gulvet. Er I så ikke i modstrid med jer selv, og har opkastet jer til dommer med onde tanker? Bemærk det her med de onde tanker. Hør, mine kære brødre, har Gud da ikke udvalgt dem, som er fattige i denne verden, til at være rige i troen og arvinger til de rige, som han har lovet dem, der elsker ham? Men I ringeagter de fattige. Er det ikke de rige, der undertrykker jer og slæber jer for domstolene? Er det ikke dem, der spotter det gode navn, som er nævnt over jer? Ja, hvis I efterlever den kongelige lov i skriften, du skal elske de næste som dig selv, så handler I ret. Men hvis I gør forskel på folk, begår I synd og afsløres af loven som overtræder. Den, som ellers overholder hele loven, men fejler blot på ét punkt, er blevet skyldig i dem alle. For han, som sagde, du må ikke bryde et ægteskab, sagde også, du må ikke begå drab. Selvom du ikke bryder et ægteskab, men begår drab, er du dog blevet en lovovertræder. I skal tale og handle som mennesker, der vil blive dømt efter frihedens lov, for den lov er ubarmhjertig mod den, der ikke selv handler barmhjertig. Barmhjertigheden triumferer over dom. Det her er jo vinklet lidt anderledes end det, vi møder i 1. Timotheus, men der er dog ting, der binder dem sammen. Talen om, at rigdom i sig selv er et problem, det er jo meget det samme, som vi også så tidligere i første time, især i skildringen af kvinderne, der netop ikke må have for meget pænt tøj på. Man må ikke blære sig med sin rigdom og smykke sig for meget. Dydighed er også at vise det i det ydre. Og her altså i Jakob er det tydeligvis problemet med forskelsbehandling. Hvilket ikke direkte er tilfældet her, fordi de, der altså repræsenterer de rige her, er i hvert fald indtil videre i kapitel 6 her, de der altså fremturer med en anden lærer, men det andet synes også, i det vi kommer til, især fra vers 17 og frem, også at være tænkt med, at der altså er en risiko for, at nogen bliver sat frem for andre. Sæt dig længere op, min ven, du der har penge på lommen, og dig der, du er fattig, du må få lov til at stå andet sted. Og forfatteren her til Jakobsbrevet er noget skarpere end det, vi møder i 1. Timotheus, især i midterdelen, ikke? At Gud har udvalgt dem, der er fattige i denne verden, til at være rige i troen og arvinger til det rige, som han har lovet dem, der elsker ham, minder jo meget om den tale, vi også møder i evangelierne, i Jesu egen lærer, i hans holdning til det med de rige, og det med nåleøjet, og det med Guds rige, og det med kamelen, og den slags. Så bare for at sige, at der er nogle elementer her, som så altså også binder andre dele af NC sammen, som vi møder her i en højere grad, end vi møder det hos Paulus selv. Og vers 11 og 12. Du, o Guds menneske, flygt fra dem. Forfølg retfærdighed, Guds frygt og tro, og broderkærlighed, og
standhaftighed og sagtmodighed. Kæmp troens gode kamp. Grib det evige liv, til hvilket du er kaldet, og det som du har bekendt, en god bekendelse om, foran mange vidner. Det her er, som det også fremgår af udgiverne, med al sandsynlighed et citat. Det vil sige, det passer ind i sammenhængen, ja, men så med det forudgående, blandt andet altså 7 og 8, men generelt set jo på tværs af brevet, så er det forfatteren her, der benytter sig af en velkendt tekst. Her må man nok antage, at det velkendte består i det allersidste, den her bekendelse, som er sket over for mange vidner, og er med al sandsynlighed et udtryk for en bekendelse, som en person, i det her tilfælde Timotheus i gåseøjne, har afsagt i forbindelse med sin ordinations-indsættelse i sit embede. Talen her afviger på flere andre måder, også fra det, vi har haft i det umiddelbare forudgående overhovedet. Omtalen af, hvis det så skulle være Timotheus som Guds menneske, er jo pudsigt. I kan se ude i margen, at der er fortilfælde i 1. Samuel eller 1. Konge osv. på folk på tværs af GT, der bliver også kaldt det samme. Profeter generelt, plejer vi også at sige, er sådan Guds mænd, ikke? Så det er ikke helt unikt her, men det stikker alligevel ud, at det fremgår, at det bliver brugt, som det gør her. Når det bliver brugt i den her sammenhæng, så er det med al sandsynlighed, fordi det forudgående jo netop handlede om netop Øsebaja, som så også bliver gentaget som det andet led i det her første delen i dydskataloget her. Og han skal altså flygte fra disse ting, en art formaning, som jo passer fint ind i det umiddelbart forudgående, men hvis der er tale om en tekst, der sådan har haft et andet liv, så kan vi ikke udelukke, at tagtaget oprindeligt har henvist til noget andet også, har fulgt på en generel tale om det lastefulde, om det man skal undgå, men ud fra sammenhæng, så passer det selvfølgelig også fint, den her bevares. Og selvfølgelig så, som sagt, det her dydskatalog i 11b, altså linje 2 og 3, et sæt af 6 dyder i alt, fordelt på 3 dyder hver, hvoraf mange af dem møder vi andet steds i brevet. Det er selvfølgelig først og fremmest de 3 midterste, Eusebia, Pistis og Agabe, som forfatteren selv gør brug af. De andre 3 stikker lidt ud. Især talen om retfærdighed, det er på mange måder noget andet, Paulus medtænker i den forbindelse, også noget med lovgærninger og Pistis i den forbindelse. Så det her for mig at sige lugter af en fast formulering af noget, som forfatteren citerer med vilje. Bemærk også talen om, at Timotheus, eller her, gudsmennesket, skal kæmpe troens gode strid. Det minder lidt om det, forfatteren sagde i 1.18. Det er sådan lidt en sportsmetafor. Og så skal han gribe det evige liv. Lidt pudsigt, at det evige liv kommer med her. Han skal ikke bare gribe livet, men han skal gribe det evige liv, foregribe det måske, men også gribe det håndgribeligt i sit virke, det som han er kaldet til. Og der er det her kaldsmotiv, som jo passer ind generelt i talen om, at det her er et embede, han er kaldet til. Der er en, her er det sandsynligvis altså Gud, der kalder, og ikke menigheden, så det ikke skal blive for Luthers, vel, men altså, at han er blevet hidkaldt til det her embede her, og indsat i det, i den her funktion, som han så har, og det er så med al sandsynlighed, altså ord, som personen Timotheus i gåseøjne altså kender i forvejen, fordi det er nogen, han selv har sagt. Det minder lidt om præsteløftet i en moderne sammenhæng, ikke? Altså det er sådan nogle ord, man er vant til at høre. I parentes bemærket, præsteløftet rummer jo også nogle overvejelser omkring, at man skal dygtiggøre sig selv, og man netop også skal forkynde evangeliet rent og purt. Så jeg siger bare, at for de af jer, der har interesse i at koble det her til generelle teologiske overvejelser, også en praktisk teologisk karakter, så er der altså rigtig, rigtig meget godt også at hente senere hen på studiet i talen her i 1. Timotheus. Ja, også her fik jeg det hele med. 13 til
15a. Jeg formaner dig, foran Gud, ham der gør alting levende, og Kristus Jesus, ham der har både vidnesbyrd for Pontius Pilatus om den gode bekendelse. Jeg formaner dig, skal vi så lige gentage, om at du skal fastholde, det er en akkusativ infinitiv, at du skal fastholde budet som fejlfri og udadelig indtil åbenbaringen af vor Herre Jesus Kristus, åbenbaringen som han, og det må være Gud, vil vise i rette tid, eller de rette tider, men det er en fast formulering. Her indleder forfatteren sin næstsidste samling af instrukser til Timotheus i gåsøjne. Og her er det altså en tale om den forpligtelse, som Timotheus skal være sig bevidst om. Han skal overholde budet. Det lyder nærmest som en tale om lov og bud i GT, men altså her i den anden betydning, de bud, som han har fået givet, de instrukser, han har modtaget herunder, selvfølgelig også den foregående del af brevet, alt sammen skal han fastholde fejlfrit og udadeligt, indtil, som der også står, at vor Herre Jesus Kristus så vil blive åbenbaret igen. Det er jo en tale om det, vi også kalder parousien, altså Jesu genkomst. Og dermed får vi introduceret, hvad der allerede dog blev hintet til i det umiddelbare foregående med tale om det evige liv, en udstrækning i Timotheus' virke og en tale om de kommende tider og de sidste tider. Her er det så selvfølgelig oplagt at overveje, hvad der nærmere skal forstås med virket her. Hvis der er talt konkret til Timotheus, og vi dermed regner med, at det her det er et ægte Paulusbrev, så er de sidste tider altså nært forestående. Så er der tale om, at han skal virke og vil åbenbart virke i hele sit liv, indtil at Kristus kommer igen. Men hvis der er tale om, at det her er pseudopaulinsk, hvilket der er meget, meget der efterhånden tyder på, ja, så er det snarere en tale om, at det embede, som Timotheus har, og det virke, han har i gåseøjne, det skal gælde fra nu, hvor brevet altså bliver skrevet, og det bliver læst op, og så indtil den dag, hvor Kristus kommer tilbage, at på den måde svarer Timotheus' igen i gåseøjne virksomhed og forpligtelse, varer ikke bare hans liv ud, men hele det jordiske liv ud. Menighedens jordiske liv skal være oppebåret af den virksomhed, som den her Timotheus i sin funktion altså skal virke iblandt dem. At med andre ord, det embede han har, det dør ikke, når han dør. Der er heller ikke tale om, at det går i arv, fordi der er tale om embedet. Der er tale om den funktion, han har i menigheden, og det er den, der skal bevares, uanset hvem der så ellers bestrider det, igen hvis det er pseudopaulinsk, hvilket der meget, der tyder på. Men der er nogle lidt pudsige bemærkninger, altså vers 13 derudover. Formaningsdelen selvfølgelig er klar. Det er svagt bevidnet, det her søj, altså hvad det er, men det giver nogenlunde mening i sammenhæng, ikke mindst i brugen af at se i det efterfølgende vers, ikke? Så på den måde så er det forståeligt nok. Men at det er altså noget, som forfatteren formaner læseren om, inopion foran Gud, ham der gør alting levende, det er igen det her skabelses teologiske element, som forfatteren har flirtet med på tværs af hele brevet, og som i den grad må sige sig at være en central del af hans teologi, og så det, som forfatteren synes at lægge vægt på, særligt nemlig talen om Kristi eget vidnesbyrd, og så kan man henvise der til de her sunde ord i vers 3, hvor det så altså der så altså kunne sige, at det taler for det Kristi egne ord, ikke? Men hvad forfatteren nærmere mener ved det her, det aner vi ikke. Der taler om et vidnesbyrd, som Kristus har afgivet over for Pontius Pilatus, vedrørende denne her gode bekendelse. Og det rejser jo selvfølgelig spørgsmålet, hvad mener forfatteren med det her? Han synes at operere med det funktionelle her i sin skildring af Gud og Kristus. Gud, han er den, der gør alting levende, og som sådan passer det ind, som sagt, i den skabelses teologiske
skema og vinkel, som forfatteren lægger ned flere steder gentagende gange over sin over sit argument. Og dermed altså også sagt, at Kristus har sin funktion netop som vidne om den gode bekendelse. Det er, hvad der står, og det må vi respektere, og så får vi så desuden at vide, at det sker foran Pilatus. Det sidste lige først. Pilatus, han bliver nævnt andet sted i NT, selvfølgelig, men jo altså ikke af Paulus selv. Og når han bliver nævnt her, så er det med altså sandsynlighed for at forankre Kristi vidnesbyrd i noget, der er historisk daterbart. Det er også derfor, at Pilatus bliver nævnt i trosbekendelsen. Også af samme grund, for ligesom at sige, det skete, og korsfæstet under Pontius Pilatus osv., så er det et udtryk for, at vi ved, at Pilatus levede, og som sådan et udtryk for ham, så ved vi også, at Jesus levede, og at han vitterligt har sagt, hvad han har sagt, og gjort, hvad han har gjort, det er noget, som Pilatus altså på en eller anden måde må sige sig at være garant for. Det er jo en lidt pudsig måde at se det på. Men som det bliver påpeget i Collins' kommentar, så er det et element, vi møder i den litteratur, vi forbinder med de apostolske fædre. Ignatius i Antiochia nævner i flere af sine breve netop Pilatus. Og det er om for ham så i sine breve, altså Ignatius' breve, sådan for alvor at lægge vægt på netop det historiske og historiciteten ved begivenhederne. Og det passer jo fint ind i det, som jeg har flirtet med på tværs også af gennemgangen her af 1. Timotheus, at der er en eller anden form for sammenhæng mellem pastoralbrevene og de apostolske fædre, og afspejler altså en senere tids forståelse af det vigtige i at lægge vægt på historien, det samme vi også møder hos Lukas i sagens natur med Lukas evangeliet og apostlenes gerninger. Nå, så altså historien, og historien har en betydning, synes jeg altså klart, og noget, som giver så meget desto mere mening, hvis vi antager, at brevet her er skrevet i anden eller måske endda tredje generation af kristne. Så jo længere vi kommer væk fra historien selv, og jo mere fortid det bliver, desto vigtigere bliver det faktisk at gøre det historisk. Så det kan forklare det, men hvorfor så bruge de her konkrete gloser om Kristus, at han så altså har båret et vidnesbyrd om den gode bekendelse? Det er med al sandsynlighed, fordi forfatteren her laver sådan en slet skjult kiasme. Hvis I ser på den afsluttende del af vers 12, så taler han om det, som Timotheus har bekendt, med en god bekendelse over for mange vidner. Og så vender forfatteren den altså om her. Så på den måde er det meget elegant sprog, selvom det er nærmest uforståeligt, som det står her. Så er det for at få det stilistisk smukt. Indholdsmæssigt desværre lidt uforståeligt, men for at sige, men Kristus har også båret vidnesbyrd om denne her gode bekendelse, som Timotheus altså i sig selv har bekendt. En bekendelse netop til den sande lære, den rette tro og de sunde ord. Sidst skal nævnes, hvad I også kan se ude i margen. Der er i hvert fald et sted, man skal henvise til her, Johannes evangeliet. Fordi denne her tale om, at Jesus selv skulle have både vidnesbyrd om den gode bekendelse over for Pontius Pilatus, det er især noget, vi møder i Johannes evangeliet. I kommer til det på NT3, men det er især i det evangelium, at Jesus samtale med Pilatus får en fremtrædende plads, i modsætning til de andre, hvor det bliver overstået noget mere overordnet og indirekte, så er det i den grad noget, som netop den johannæiske forfatter dvæler ved. Og dermed sagt, at her kunne man antyde, at der er noget johannæisk, og det synes jeg altså også er tilfældet i det, vi kommer til i den her doxologi, hvor der også i den grad med talen om lyset, vi kommer til, og det synlige og det usynlige, må sige så være noget, der minder om det johannæiske. Bare for at sige, at det her er nok, fordi det altså synet er pseudopaulinsk, en forfatter, der også kender til Johannes evangeliet. Fik det hele med. Og vers 15b-16. Den salige og eneste hersker, kongernes konge og herrenes herre, ham der som alene har udødelighed, ham der er siddende i et utilgængeligt lys, ham som intet menneske har set eller kan se, til ham er ære og styrke i evighed. Amen. Det her er på mange måder en traditionel doxologi, altså en lovprisning af Gud,
både i sit væren og væsen og i sit virke. Når Gud bliver lovprist her, så er det med sandsynlighed, fordi vi i den umiddelbart foregående del af vers 15 jo fik fortalt, hvordan at han, der med ikke nærmere angivet subjekt, men her i lyset af det her sandsynligvis altså Gud, hvordan han vil vise den, altså epifanien til synekomsten i den rette tid, hvilket så giver logisk set jo anledning til en lovprisning. Så på mange måder er det traditionelt stof, og det er også traditionelt selvfølgelig, at Paulus selv også benytter sig af doxologier på tværs af sine egne breve, særligt fremtrædende i Romerbrevet. Indholdsmæssigt her, så er der også forholdsvis sådan konventionelle ting undervejs. Det er ikke fordi det hele stikker så meget ud. Jeg vil dog lige fremhæve nogle enkelte ting, som for mig at se i hvert fald er værd at bide mærke i. Det ene er det her med, at han som den eneste, Gud som den eneste, har atanasia, bogstaveligt talt udødelighed. Ikke? Det er, selvfølgelig hvis vi antager, at det her er traditionelt stof, jamen, så er der jo tale om en eller anden doxologi, som med sandsynlighed ikke er blevet skrevet til lejligheden, men noget som forfatteren altså citerer, fordi han regner med det, at læserne er bekendt. Men jeg vil bare sige, at går vi tilbage til 1.17, hvor vi havde sådan en kort doxologi, der blev der talt om, at han var aftatos, og det er lidt det samme, at han altså er uforgængelig, og på samme måde det næste, at han her sidder i et utilgængeligt lys. Det minder lidt om, og han så derfor også, altså han ikke er blevet set af noget menneske, ikke kan ses, det minder lidt om det næste ord, og også i 1.17, aoratos, netop usynlig. Så det er altså gængse gloser, som forfatteren bruger i sin lovprisning af Gud. Det, der bare er pudsigt, er, at formuleringen her, ham som intet menneske har set, og som ingen kan se, det minder igen meget om den johanneske teologi. Meget mere, end den minder om den teologi, der optræder i de øvrige evangelier, i hvert fald her under Aarhus Lukas. Det er særligt johannæisk. Ingen har nogensinde set faderen, er et element, der optræder i hvert fald et par gange i Johannes evangeliet. Konkrete henvisninger på næste slide, men altså bare bemærk, at der kan altså være sådan noget johannæisk islet ind over det her. Og det sidste, jeg bare lige vil bemærke, er at bemærke her, hvordan at time bliver brugt igen her. Om den ære, som Gud skal have, ikke om den ære, som enker eller andre instanser skal have. Ja. Som sagt, der er flere af de her steder, der minder om det johannæiske. 1.18 og 6.46. Ja, og så er det jo selvfølgelig fuldstændig gængs gammeltestamentlig stof. Figurerer jo mange steder på tværs af GT selvfølgelig, at man ikke må se herrens ansigt, og herren selv er i skyen, og som sådan ikke kan ses. Moses, der taler ansigt til ansigt med Gud, men uden at se ham ansigt til ansigt osv., er fuldstændig traditionelle elementer, blandt andet i Exodus, men også andet steds, og figurerer også i profetlitteraturen, og generelt noget, som i øvrigt har været genstand for mit kernefag på det her semester. Så bare for at sige, det er altså i den grad noget, som er markant til stede på tværs af GT, og noget, når vi møder det her, er på alle tænkelige planer traditionelt stof, samtidig med, at det også er noget, som man inden for visse dele af den hellenistiske filosofi selvfølgelig også kan lege med. Og vers 17. Dem, der er rige i den nuværende tid, skal du formane om, at de ikke må være hårdmodige, og at de ikke må sætte deres lid til den usikkerhed, der hører rigdom til, men de skal dermed sætte deres lid til Gud, ham der giver os alle ting i rigt mål til nydelse eller fornøjelse. Forfatteren nærmer sig sin afslutning, og vers 17-19 omhandler dem, der er velhavende i menigheden. Og som jeg nævnte indledningsvis i lektionen her,
Det her er ikke et udtryk for, at forfatteren som sådan har et problem med det, at man har penge, og det, at der er velhavende medlemmer af menigheden. Hvilket så i sig selv jo udtrykker med al sandsynlighed, at vi befinder os i en senere tid, hvor der er alt andet lige jo dele af menigheden, der så har penge på lommen i langt højere grad, end det synes jeg er tilfældet hos Paulus selv. Nå, men det her bliver altså om for forfatteren så at sige, de der så er velhavende i den nuværende tid, der gælder der altså nogle særlige omstændigheder, der er nogle særlige ting, de skal være opmærksomme på. De må ikke være hårdmodige, altså de må ikke være overmodige, og de må ikke på nogen måde altså sætte deres lid til den rigdom, de så har, fordi den så er usikker, den er forgængelig, som det viser sig. Det er altså en ting, der hurtigt kan smuldre mellem hænderne på dem. De skal derimod altså som alle andre medlemmer af menigheden selvfølgelig sætte deres lid til den Gud, som i forvejen giver os alle sammen, bemærk den her hymne her, os alle sammen i ritmål, alt hvad vi så ellers skal have til nydelse, og må det understreges her, til fælles bedste. Det her, det er ikke en tale om sådan den der amerikanske prosperity gospel ting om, at man skal give og give, og jo mere man giver, desto bedre går det osv. Det her er snarere et udtryk for, at for forfatterens side må vi jo nok sige forholdsvis realistisk forståelse af, at der altså er folk, der er velhavende i menigheden. Og det skal man være glad for, da Malhøb har jo en længere analyse af stedet her og de efterfølgende vers. Udgangspunktet derfor for Malhøb, og jeg deler helt udgangspunktet og analysen, synes at være, at de velhavende her skal se, hvilken forpligtelse, der påhviler dem, som de velhavende medlemmer de er. At med andre ord, den tro, de har, og det håb, de har, bør komme til udtryk i, at de bruger deres penge godt. Ikke på dem selv, men på menigheden. Og dermed et noget andet syn end det, der møder os i Jakobs evangeliet. I Jakobs brevet, hvor Jakob er jo noget mere negativ og pessimistisk, hvad angår de velhavende. Og også mere pessimistisk end det tilfælde for Jesus selv, blandt andet i Markus evangeliet. Her er der altså en positiv mulig effekt ved det, at man har velhavende medlemmer af menigheden. Det skal man ikke, man skal ikke se ned på dem, man skal heller ikke forlange, at de giver væk alt, hvad de har, men altså som det fremgår det efterfølgende, så skal de altså vise sig særligt eksemplariske i gode gerninger, og de skal være særligt gavmilde i alt, hvad de gør. Og dermed altså også sagt, at der er, som med det sociale, altså også her, en økonomisk skelnen, der gør sig gældende inden for menigheden. Der er nogen, der har penge, og så er der nogen, der ikke har. Og som sådan er vi jo på mange måder nået til den ramme, der rammer kapitlet her ind, hvor slaverne bliver der talt til i den indledende del af kapitel 6, nemlig dem, der ved Gud ikke har særlig mange penge. Men så her altså de rige, som netop ved Gud, må man antage, har mange penge. Og det er så netop spørgsmålet. Og det spørgsmål, som står tilbage, er, og det som Malhøb også arbejder med. Kan man se i skildringen her, at tale om den lid, de sætter til den Gud, der giver os alt i rigt mål, om det så betyder, at de er velhavende, fordi Gud vil, at de skal være velhavende. At han giver dem i rigt mål, og at de penge, de har fået i modsætning til andre, som har fået mindre, er fordi det så er meningen, at de skal bruge deres penge godt. Det synes jeg i hvert fald er en besnærende tanke i sammenhængen her, at de har fået, fordi, og det bliver det så altså forklaret teologisk set her, fordi det antages, at de altså vil være i stand til at forvalte pengene særlig godt. Men det er jo under alle omstændigheder lidt en dårlig forklaring, især ud fra moderne parameter, vil man sige, der måske også kunne tænke sig at gøre sig noget andet gældende, når forfatteren skriver, som han gør her. Men altså, lad os endelig bare holde os til det, der kan tænkes at være resonemanget, at der altså er nogle velhavende her, der har fået givet, ligesom så mange andre har fået givet andre opgaver, så er der altså nogen her, der har fået givet en særlig kapacitet til at have penge, netop med henblik på, som det så fremgår det efterfølgende, at de skal bruge dem godt, og være i stand til at bruge dem godt i menigheden. Ja. Og ja, en sidste ting, man lige kunne overveje, er talen om det her med, at de er rig i den nuværende tid, om det skal ses i lyset af den kommende tid. Det synes at være det, som forfatteren til Jakobs brevet flirter lidt med, at der muligvis er en modsætning der. Vi har dog mødt
på tværs af første time forestillingerne om det nuværende og det kommende. I det umiddelbare forudgående har vi mødt det i talen om naturligvis det evige liv, som Timotheus i gåseøjne, eller i hvert fald Guds menneske, skal gribe, det er i vers 12. Der er også en tale om det kommende nedenfor i vers 19. Og endelig er der også i talen til Timotheus om den her gymnastik, han skal gøre, og den Eusebia, han skal udvise i 4:8, også en tale om det nuværende liv og det kommende. Så vi kan ikke udelukke, at der er tale om det også, at de altså skal ud, og de har penge i den nuværende tid, og dem skal de altså bruge i den tid, de nu har, indtil igen epifanien så kommer, og Jesus kommer tilbage i parousien, som man også kalder det, og derefter er der så måske ikke så mange penge at bruge. Ja, og som Malherbe også påpeger, så er det her med den usikkerhed, der er forbundet med penge, et fuldstændig traditionelt hellenistisk motiv. Noget, vi møder på tværs af en lang række filosofer. Og så skal det nævnes her, hvad jeg også fik nævnt i det forudgående, at der uden tvivl også er en eller anden sammenhæng mellem de velhavende her, og så de velhavende kvinder, der får så meget læst og påskrevet i kapitel 2. Ja. Og vers 18 og 19, de skal handle godt, de skal være rige på gode gerninger, de skal være gavmilde, de skal være fællesskabsorienterede, i det de sparer op for dem selv et godt fundament med henblik på det, der kommer, for at de må gribe det væren, altså det sande liv. Og det sidste lige først, det med at gribe det sande liv, det minder jo til forveksling om det, der blev sagt til Timotheus i vers 12, men det at gribe ikke det værende, altså det sande liv, men det evige liv. I kan dog bemærke nede i tekstkritikken, hvordan der er en del af dem der altså skifter åndshås ud med aonio, som tror jeg det samme som i vers 12. Det her er tæt på at være endnu et dydskatalog, vi møder her. Det er i hvert fald en oplistning af nogle dyder, der synes at tale til fortsat de velhavende. De skal gøre godt, med sagtens først og fremmest, hvis ikke udelukkende mod de øvrige medlemmer af menigheden, og så med den skønne formulering, de skal være rige på gode gerninger, det er et skønt udtryk, og de skal være både gavmilde og fællesskabsorienterede, som jeg oversatte med. Der er noget koinonia jo gemt i hvert fald i det sidste. Spørgsmålet her er selvfølgelig så, om den gavmildhed kun gælder inden for menigheden, eller om de generelt set skal være gavmilde, og derfor også skal give til nogen, der ikke er medlemmer af menigheden. Det, tænker jeg, er meget sandsynligt, at det er det, for så vidt som vi jo på tværs af brevet arbejder med det forbilledlige lige, blandt andet med tilsynsmanden selvfølgelig, men også i andre sammenhænge, Timotheus selv, ikke? Altså man skal være et godt billede, også udad til, så der kan jeg ikke udelukke, at det her er en tale om, at man altså som de velhavende, man er, skal vise over for resten af verden, at man er noget, og derfor også, at man selvfølgelig har den sande tro, ved at man altså udviser gavmildhed. Men hvem man nærmere skal være gavmild overfor, det kan man med rette undre sig over her. Og på samme måde i vers 19a, den her noget irriterende formulering om, at man opsparer noget for sig selv i form af en temelion, en grundvold eller et fundament. Det minder lidt om sådan noget blandingsmetafor, en mixed metafor, sådan en tale om, at man sparer et fundament op, kan man jo så diskutere her, men pointen synes klart netop, at der er en god gerning forbundet med det at bruge penge på andre end sig selv. Og når man gør det, jamen så sparer man op, ikke igen, fordi det skal lyde af sådan noget prosperity gospel, som om at jo mere du bruger, desto mere fransk bliver du. Men nok snarere et udtryk for, at jo mere man bruger, desto mere
bygger man sig selv op, og så tænker jeg først og fremmest i et sindelæsmæssigt sammenhæng. Det er ikke bare om, at man bliver frelst med henblik på det kommende, men altså som der står her, med henblik på det sande liv, og netop ikke det evige liv. Hvis det var det andet, så ville jeg sige, men så kunne man godt argumentere for sådan noget prosperity gospel. Men her, når det er med henblik på det sande liv, så vil det sige, realiseringen af sig selv som den sande kristne består i, at man viser omtanke. Og for de rige her, så gælder det altså, at de skal bruge pengene på medlemmerne. For den hellenistiske filosofi er det vigtigt, at man bruger penge på vennerne, fordi penge forgår, men venner består. Her er det nok snart det modsatte, at man altså skal bruge pengene på menigheden, så menigheden må bestå. Så der altså er en anledning her til at have det med. Og så igen to andre ting, vi kan koble til. Dels formaningerne over for kvinderne, de rige kvinder, og dels også vedrørende enkerne, der jo skal have nogle penge udbetalt, så det passer meget, meget godt på det umiddelbare foregående. Der skal være nogen, der betaler, og hvem gør det andet end, ja, i fællesskab, men selvfølgelig de, der er rige, skal naturligvis også, som de medlemmer, de er. Og her, de brede skuldre, som de har, selvfølgelig også bærer så meget, desto mere af en økonomisk byrde i den sammenhæng, og så er det selvfølgelig passende i den her forbindelse, så for forfatteren at understrege, men det er der altså en god ting forbundet med. De skal ikke se det som om, at de giver afkald på noget af sig selv, ved at de betaler, snarere tværtimod. Ikke fordi de får bedre sæder og højere sæder i menigheden, men fordi de altså tjener til fælles bedste. Det her koinonia-begreb, som sagt er slet skjult, må man nok sige. Meget dårligt skjult i koinonikus. Ja. Og så her fik jeg det hele med. Og vers 20 og 21 til sidst. Kære Timotheus, det overdragende skal du bevare, i det du viger tilbage fra den profane tomme snak, og de modsætninger, som er forbundet med, for at få den her genetik med, den egentlig pseudonyme, men såkaldte viden, som nogle i det de tilslutter sig dertil og plæderer derfor, som nogle er gået på afveje fra troen. Noget være med jer, som der står i det tekstkritiske apparat. Amen mangler så altså her, men ja ja. Hermed altså brevets afslutning og de aller sidste formaninger, der jo fint rammer forfatterens hele anliggende ind. Det er en tale til Timotheus om, at han så altså må hylatso, må bevare og beskytte og også overholde den parateke, det vil sige det, der er blevet ham overdraget. Kan også bruge ordet depositum, det bliver det jo til, det er også en senere sammenhæng. Og det er altså noget, der er blevet ham givet, noget han skal tage vare på, og noget han så med al sandsynlighed netop, i det han tager vare på det, skal få til at vokse, ved at han så afstår fra den tomme snak, og alle de modsætninger, og alt hvad der så ellers hører sig til den vranglære, som modstanderne fremturer med, den pseudonyme, viden, den her såkaldte viden. Bemærk her, det er lidt pudsigt, jo ikke, at vi plejer at sige, at pastoralbrevene er pseudonyme, og her er det, så vidt jeg ved, det eneste sted, vi indser, at ordet pseudonymitet overhovedet optræder, men altså det er den her såkaldte viden, dem der plæderer for at vide noget, det viser det dermed, at de overhovedet intet ved, som de jo så altså, i det de slutter sig til at plæderer derfor, altså simpelthen er faldet fra. De er røget helt væk fra troen og den sande tro og den sande viden og den sunde lærdom. Og dermed er vi så nået til vejs ende her. Timotheus har fået læst og påskrevet på tværs af hele brevet alt, hvad han skylder at gøre i sin funktion i menigheden. Hvorfor det er vigtigt for ham at holde på, hvem han er og hvad det er, han skal over for de, der måtte ønske at gøre noget andet. Sidste spørgsmål, der så står tilbage, er, hvad skal vi nærmere forstå med den her heparateke, altså det, der er blevet overdraget? Det kan vi jo ikke sige med sikkerhed, men i lyset af, at det her jo med al sandsynlighed er
pseudonymt, apropos brugen af glosen her, jamen så giver det jo anledning til at sige, men det han har fået overdraget er den paulinske lære. Det er evangeliet, paulinsk forstået, så er det, som det altså bliver forstået på det her tidspunkt. Det er det, han skal tage vare på. Med alt, hvad dertil hører, er konkret forkyndelse og konkret viden og et væld af idealer på tværs, taler om den rette adfærd og advarsler mod det modsatte. Alt sammen noget, som han så altså er garant for. Og dermed også sagt, at det overdragende her er nok ikke i første omgang kun for eksempel skriften. Det ville være en lidt ringe ting at tale om her. Og det er heller ikke kun hymner eksempelvis og bønner og den slags. Men jeg vil sige, at begge dele indgår som elementer i det, der er blevet ham overdraget. Det, som Timotheus netop har fået betroet. Han har fået en opgave betroet, et ansvar betroet, men samtidig også jo en konkret samling af lærdom, som han så altså skal tage vare på. Og i det, at han så i sig selv jo overholder selvfølgelig indholdet deri, og selv jo altså bestræber sig på at være så god og dydig, som han gør, så kan han så altså bevare den både for sig selv, men han skal så også aktivt sørge for at bevare denne her betroede lærdom i menigheden. I den funktion, han har i menigheden. Og det er det, som han så skal. Om han så er alene om det, eller om han måske ikke snarere, siger jeg, er typen på den konkrete, typisk jo altså unge mand, som har det som sin opgave at være ikke bare en smagsdommer, der lager rundt og slå andre medlemmer i menigheden oven i hovedet på grund af deres dårlige adfærd, men en del af menigheden, som altså har det som deres opgave at fastholde traditionen. Tradere betyder også at overføre, ikke? Og der er noget traditionelt her, noget der skal bevares for eftertiden, og noget som altså er værd at kæmpe for. Hele menighedens sammenhængskraft ligger i Timotheus' virke, og jo altså noget som vi igen møder på tværs af den tidlige kristne litteratur, selvfølgelig først og fremmest de apostolske fædre, og senere hen også naturligvis, men altså talen her om, at der er noget, der er værd at kæmpe for, fordi der er nogen, der måtte mene noget andet, nogen, der fremturer med en falsk lærer, der kommer til udtryk i det, der for forfatteren her er tom snak, det er bare bla bla bla, eller barbar, bliver det jo så altså barbarerne og dem, der taler, så man ikke kan forstå det. Og her er jo altså de, der plæderer for at have en viden, selvom de ikke har. Og fordi der her står glosen gnosis, så er der jo selvfølgelig en del af forskningen, der mener, at det her det er et udtryk for, at modstanderne er tidlige gnostikere. Men det kan vi bare ikke sige med sikkerhed, fordi gnosis selv er et så bredt brugt glose i samtiden, blandt andet Paulus selv, men altså også selv sagt alle tænker, at vi kan ikke sige med sikkerhed, at det er det, der er tale om, men at der er visse, sådan i hvert fald overordnede semantiske sammenhænge imellem skildringen af modstanderne og den askese, de fremturer med, og så dele af det, vi så senere hen forbinder med det gnostiske. Det synes klart. Det er i hvert fald et eksempel på, at vi på det her tidspunkt, hvor brevet er blevet affattet, omkring år 100, sandsynligvis lidt efter, befinder os i en tid, hvor der er gnidninger i menigheden, hvor der er risiko for splittelser, hvor man, fordi vi der befinder os ikke bare i første generation, heller ikke bare i anden generation, men på vej ind i tredje generation, hvor man der begynder at så tvivl omkring, hvad er det egentlig, vi tror på, og hvorfor er det egentlig, vi gør, som vi gør. Jamen der er der altså her en Timotheus, der skal fungere som det pejlemærke, også i sin egen ageren, igennem hvilket, og ved hjælp af hvilket, menigheden kan se sig selv, og se forbindelsen til fortiden netop ved at have et lærerembede, en der altså står for at fastholde menigheden i den rette lære, den rette tro, den sunde tro, den sunde forståelse, sådan som vi altid har gjort, således som vi altid har troet, agtige sammenhænge, og med brug af al den moralisering og brug af al den tekstlighed, som man har, både altså af hymner og skriftcitater. Der er flere hymner, end der er skriftcitater, men man bruger begge dele på tværs her. Alle de hjælpemidler, som forfatteren har til sin rådighed for at fastholde menigheden i den tro, der burde gælde, over for de, der måtte mene noget andet. Over for dem, der med tom snak og med modsætninger og stridigheder og en skjult agenda om at få en masse penge for øje, altså fremturer med en anden lærer, så tvivl omkring traditionen, forsøger at underminere
dermed også menighedens sammenhængskraft ved at sige, at hvad så, hvis det forholder sig anderledes? Så hvor det for forfatteren her tydeligvis er vigtigt at få orden i systemet, også få fastholdt husordenen inden for menigheden, ligesom det gør sig gældende uden for menigheden, fordi ellers er der risiko for, at det hele går helt bogstaveligt talt af helvede til. Og det er selvfølgelig ikke noget, forfatteren her er villig til, og derfor påhviler det altså ham at instruere Timotheus, begge dele, altså i gåseøjne, om hvad det er, han skal gøre, hvad det er, der er værd at kæmpe for. At der er en menighed her, der altså er, i den grad befinder sig i en tid, der er både oppe af dels traditionen, men også af et nybrud, og hvordan man så i den sammenhæng sikrer menighedens bestående. Det er så altså forfatterens sigte her, med al sandsynlighed, og så kan han afslutte med sin nådehilsen, den meget traditionelle nådehilsen, som er udtalt ikke til Timotheus, men med jer. Og det er jo lidt pudsigt, at det er hymnen til sidst. Der er noget tekstkritik selvfølgelig, der vil rette det til dig i stedet for, men altså det giver, synes jeg, der god mening her, at fastholde det her fælles perspektiv, at brevet, ja, jo, det er skrevet til Timotheus, men det er ligesom meget skrevet både til Timotheus og alle andre, der som ham står i en position, hvor de bør tage vare på menigheden, men så er det også skrevet til hele menigheden som sådan. Ikke Efesos som sådan, det er jo dobbelt pseudonym, men altså tale om enhver menighed, der måtte se sig selv i den her situation. Nogen, der altså er modtagere af den her lære, noget som de altså må se for og antage at være relevant. Ja, jeg tror, jeg fik det hele med også her. Jo, sidste ting, vi kan så godt slutte med at nævne, hvad der ikke står. Nemlig, der er ingen personlige hilsner. Og det kan egentlig undre lidt, fordi det er noget, Paulus selv er meget glad for at bruge på tværs af alle sine breve. Herunder også i Filemon, som jo er det eneste af de ægte Paulus breve, som altså er skrevet til en enkelt person. Og fordi Paulus bruger personlige hilsner i Filemon, så er det her for mig et udtryk for, at de ikke er her. Og hvorfor mangler de? Jamen det gør de, fordi det ikke passer ind i den generelle fiktive ramme, tydeligvis. Men altså, der er en pointe i selvfølgelig at lade brevet slutte, som det gør. Og det er så også det, vi gør nu, slutter vores forelæsninger her med den her for Paulus altså klare formaning for øje om, at man skal tag ved lære af, hvad det er, man har lært, og man skal blive i den rette lære, hvad den så ellers er, og man skal gøre sig umage i det arbejde, man har fået, og man skal se sig selv i det virke, man har, og den faglighed, som Timotheus har fået her, den skal han bevare også for eftertiden. Ja, så fik jeg mulighed for også lige at have en lille moralisering med fra mig selv her på falderæbet. Jeg skal nok gøre videoen her tilgængelig på YouTube, og slicene ligger på Absalon. Som altid, tak fordi I lyttede med til det her. Hvis I har spørgsmål I her i læseferien til teksterne og tekstens forståelse, så skriv endelig og spørg. Jeg skal gerne svare på de spørgsmål, I stiller mig. Husk, at vi har en spørgetime den torsdag den 11. juni kl. 10-12 på Zoom. Og ellers altså, I skal endelig bare skrive, hvis der er spørgsmål. Jeg svarer gerne på dem. Tak fordi I lyttede med. Fortsat god arbejdslyst, og pas fortsat rigtig godt på jer selv. Hej.